jeg kan forestille mig, jeg tænker, vi skal gå i række på bilen for ikke at spukke den. Krydset grænsen mellem Montenegro og Albanien. Knut står hernede og er ved at tage et billede af grænsestenen. Det skulle være en af de største horisontale grotter. Det læste jeg mig til her. To. Knut i sædvanlig overlegen stil. Vi har lige haft knap 600 højdemeter. Jeg tror lige, vi skal have et billede på toppen der. Kan du ikke stille lidt ad? Et fedt billede. Prøv lige at se til højre nu, mand.
fedtspor. Denmark. Ja. Lucky, no thank you. We're just going down. Yeah, it's okay. It's okay. Her er det også på peak of the Balkans. Men det er okay, når det ser så her ud. Hey, kom der. Yeah.
peak of the Balkans route. Der er fantastisk udsigt. Udover. Det blæser sådan lidt meget, det er for koldt. Vi skynder os at bevæge os nedad. Jeg tror lige, vi har lokaliseret sporet med. Man kan nærmest ikke se noget. Satans!